Hej. Har du tænkt på, at hele tiden, stort set hele tiden i løbet af en dag, så fordøjer du mad. Og den mad, den påvirker dig bare ikke kun fysisk, men også psykisk. Så, så tænk lige lidt over, at alt det du spiser, det har altså en påvirkning i løbet af dagen. Og hvis du lærer at lave lidt bedre mad, hvis du lærer at spise lidt bedre ting, jamen så vil du få en meget bedre påvirkning på krop og sind. Så hvis du vil have mere vitalitet og mere sundhed i krop og sind, jamen så lyt med her, fordi jeg vil fortælle jer lidt om, hvordan man laver ayurvedisk mad, vegetarisk ayurvedisk mad. Ayurveda er jo et gammelt sundhedssystem, som siges at være omkring 5.000 år gammel. Og der er altså noget viden i det her system, som virkelig understøtter sundhed, som understøtter vitalitet. Der er noget viden, som der ikke er i den vestlige verdens ernæringsting der. Så i det her foredrag, eller den her event, der vil jeg i hvert fald lige fortælle jer lidt om, jamen, hvad er det for nogle ting, du kan gøre i din dagligdag, for at få mere livsfremmende mad, for at du får mere vitalitet ud af den mad, du spiser, for at du får en bedre påvirkning. Mad er jo ikke alting. Der er jo en meget dybere ting, der påvirker os mere rent sundhedsmæssigt med hensyn til, hvordan du tænker og sådan noget. Men mad har alligevel nogle powers, så der kan godt betale sig at investere lidt af din tid i at lave ordentlig mad. Tænk på, at hvis du bare bliver en lille bit smule bedre til at lave mad, hvis du lige lærer nogle få fif, hvordan du skal sammensætte nogle måltider, eller hvordan du skal spise noget specielt, hvordan du skal udvælge råvarerne, hvordan du skal tilberede maden, jamen så virker det faktisk meget, har det faktisk en rigtig gunstig virkning på dig i lang tid. Så bliv bedre til at lave mad, og derfor så vil du få et bedre, i hvert fald et noget mere sundt og vitalt liv. Så det jeg vil fortælle om her, det er denne her ayurvediske madlavning. Ayurveda er jo kendt af oplyste mennesker, og der er noget viden i det her gamle sundhedssystem, som har overlevet tiden. Så vi kan jo prøve at tænke over, hvor mange ting, som vi får at vide i dag med hensyn til, det skal vi spise, og det skal vi ikke spise og sådan noget. Hvor mange af de ting vil være de samme om 5.000 år fra nu? Det er ikke sikkert, at alting vil være den samme sundhedspolitik, der er, og den samme ernæringspolitik. Men Ayurveda, de der gamle principper, der er kendt af oplyste mennesker, de har altså overlevet tidens tand, og derfor så er der noget virkelig værdifuldt i Ayurveda sundhedssystemet. Og for eksempel så vidste man godt i gamle dage, der levede man faktisk mere i overensstemmelse med de ayurvediske principper. For eksempel så på gårdene i gamle dage, jamen der spiste man middagsmad midt på dagen. Det største måltid midt på dagen. Og det er jo også noget af det Ayurveda snakker om, jamen at det er bedst at spise det største måltid midt på dagen, fordi det er der fordøjelseskraften er stærkest. Når vi snakker om ayurvedisk madlavning, så snakker vi selvfølgelig om kvalitet. Hvad er det for nogle råvarer, du udvælger? Og der er proteiner og mineraler og vitaminer, de var ikke rigtig opfundet i gamle dage. I hvert fald ikke den måde, vi snakker om dem på dem i dag. Men der snakkede man om noget andet. Man inddelte simpelthen mad i 3 forskellige kategorier. En livsfremmende, en udrensende og en livshæmmende. Og det man siger om det livsfremmende mad, det er det mad, der har set mest af solens lys. Så de ting, der har absorberet mest sollys, det er faktisk dem, der giver dig mest vitalitet og er sundest for dig at spise. Det er dem, der giver dig klarhed, vågenhed, friskhed i sind og krop. Og hvad er så det? Jamen det er jo selvfølgelig, hvis du går ud og plukker en frugt en efterårsdag, plukker et modent æble
og tager en bid af det, du kan næsten mærke, hvor meget vitalitet det simpelthen giver dig, når du tager noget direkte fra naturen, eller du lige graver en gulerod op og tager en bid af den, så kan du mærke den der vitalitet, der gennemstrømmer dig. Og jeg er jo ved det, der siger man altså, alt det mad, som har set mest af solens lys, det er det der giver mest vitalitet i krop og sind. Fordi solen er den ydre livgiver. Solen er den ydre bål, kan man sige, og fordøjelsens bål er den indre bål. Man snakker om Agni i Ayurveda, som handler om, hvor god er din fordøjelseskraft til at omdanne den mad, du spiser. Og den ydre fordøjelseskraft, det er jo faktisk solen. Så solen er vores livgiver, derfor er det meget, meget vigtigt, at vi også kommer ud og får noget sollys. Men sekundært, så kan vi altså også få den der sollyskraft gennem det, vi spiser. Så frugter er noget af det mest livsfremmende, du kan spise. Dem har naturen allerede tilberedt for dig, så du kan bare gå ud og plukke et æble fra et træ og spise det, så giver det dig en positiv virkning, hvis den passer til din type. Men grøntsager generelt også er meget livsfremmende. Natskygge lidt mindre, fordi de optager næring om natten, hvor der ikke er noget sollys, men de fleste grøntsager virker rigtig livsfremmende. Ris og andre kornprodukter er meget livsfremmende også. Mandler, nødder, hvad er der mere? De der ting, der har absorberet meget af sollyset, linser, bønner, de har også groet ude. Så de her ting, det er noget af det, der som har den mest livsfremmende virkning på os. Og der der skal man lige tænke lidt over, at det livsfremmende princip er det vigtigste, du skal have ind i dine overvejelser, når du tager noget mad. Det vil sige, har maden absorberet mest sollys? Og det er generelt vegetarisk mad, vegansk mad. Kød har ikke absorberet så meget sollys, fordi at koen skulle først spise en hel masse græs, før det blev omdannet til det der stykke kød, der sidder på koen. Så generelt, det livsfremmende mad er også overvejende vegetarisk mad. Økologisk er selvfølgelig også en rigtig god ting, at der ikke er nogen dårlige tilsætningsstoffer i maden, og at det er behandlet på en god måde. Det giver selvfølgelig også god mening. Så det var den livsfremmende kategori. Så det skal vi bare have rigtig meget af. Masser af de der grøntsager, frisk grøntsager, salater og alt sådan noget. Jeg skal komme tilbage til også, at man faktisk i Ayurveda siger, at det er bedst at tilberede maden. Så ikke fordi salater, der er noget galt med det, men hvis du overvejende tilbereder maden, så bliver den lettere at optage for kroppen, så bliver den simpelthen lettere at fordøje. Så det var den ene ting af det, man gerne må fokusere på, at man får en masse af det, der har set meget af solens lys. Så er der den anden kategori, jeg nævnte lidt i starten, den udrensende. Den handler om, jamen hvordan det handler om nogle råvarer, det simpelthen har en mere udrensende, aktivitetsskabende effekt på dig. Og det er specielt de meget stærke råvarer som chili og til dels hvidløg, cayennepeber. Nogle af de der, de giver lidt mere, de giver sådan lidt mere uro i krop og sind. Det giver noget udrensning i sindet og i kroppen, når du spiser de her ting. Men det giver også lidt utilfredshed i sindet.
så derfor skal man ikke spise alt for meget af det. Er du syg eller har tendens til at blive forkølet eller et eller andet, så er det godt at spise en masse stærke krydderier, fordi så kan det rense de her affaldsstoffer ud af kroppen. Der er så det var den anden kategori, det der man kalder rajas, som er det udrensende princip. Det skal man have noget mindre af de her ting, meget stærke krydderier, chili, cayenne pepper, eddike, porre, løg, skal man have lidt mindre af. Og så er det sidste princip, det er det, der hedder tamas, som er det livshæmmende mad. Det skal man have mindst af. Det livshæmmende mad, det er gammel mad, det er mad, der har stået længe, det er overvejende svine-oksekød, det er også noget af det, der ikke, altså selvom man spiser det, så giver det ikke noget vitalitet, det giver bare mæthed, men det giver ikke noget vågenhed, friskhed og vitalitet. Hvis du spiser meget livshæmmende mad, så får du mest af alt bare lyst til at sove. En anden ting, der er vigtig, det er, jamen, hvordan fordøjer man maden? Hvad for noget mad er lettest fordøjeligt? Og det her har selvfølgelig noget at gøre med, jamen, hvad er det, du spiser? Hvordan tilbereder du maden? Men det er altså også noget at gøre med, at nogle råvarer simpelthen bare er sværere at fordøje end andre råvarer. Og der er nogle ting, der er lidt sværere at fordøje. Hvis man ikke har en meget, meget stærk fordøjelse. Jeg skal sige, hvis man har en stærk fordøjelse, så kan man næsten fordøje hvad som helst. Men der er altså nogle ting, der er noget sværere at fordøje, og derfor skal man have mindre af det. Og det er nogle af de dårlige nyheder i det her event, fordi det er sådan noget som ost, peanut butter, altså jordnøddesmør, chokolade, kunstige tilsætningsstoffer og farvestoffer og de der ting. Også det kunstige sødt, aspartam for eksempel, som de putter i meget cola og sådan noget, jamen det er faktisk ret svært at fordøje. Så det er noget af det, der skaber affaldsstoffer i kroppen, og når der er affaldsstoffer i kroppen, så har vi ikke flow i kroppen. Så det er også godt at minimere nogle af de ting, jeg lige har været inde på her. Så er der alt det, der indeholder koffein. Det giver også en utilfredshed i sindet. Det giver simpelthen flere tanker, når man har meget koffeinholdigt mad eller drikke. Og det er jo sådan noget som kaffe, vi godt ved, at vi ikke skal drikke alt for mange kopper kaffe, fordi det også kan påvirke vores søvn, men generelt også påvirker vores velvære i løbet af dagen, men er måske bare ikke så meget opmærksom på det. Sort, hvid og grøn te har faktisk også koffein i sig. Det hedder vist tein eller sådan noget, men det er så bare noget andet. Så er der meget koffein i sodavand ofte, og kakao indeholder også noget koffein. Så det er lidt om det her, at det skal både være livsfremmende, det mad vi putter ind, det skal også være let at fordøje, så det kan gå igennem hele vores system uden problemer. Vores fordøjelse er jo et langt rør, og hvis vi spiser noget, der har svært ved at flyde igennem det her rør, jamen så kan det sætte sig, og så kan du få problemer med at fordøje maden ordentligt. Ja. En ting, som man kan tænke lidt over, det er, at når du vågner om morgenen, hvis du ikke har velvære og frisk og har det godt i kroppen, så kan det være fordi, at du ikke har fordøjet det mad, du har spist aftenen før. Så tænk lidt over, hvad du har spist aftenen før, hvis du vågner op for eksempel med dårlig smag i munden, stivhed i kroppen, har svært ved at vågne måske har lidt hæmmet vejrtrækning. Nogle af de ting, det er et tegn på, at der kan være affaldsstoffer i kroppen. Og affaldsstoffer er jo det, der skaber lettest affaldsstoffer,
hvis du ikke har en stærk fordøjelse, jamen det er de der ting, jeg lige snakkede om: ost, peanut, smør, chokolade, kunstige sødemidler, kunstige farvemidler. Ja. Jeg har ikke fået fortalt, hvor jeg kender det her sundhedssystem fra, men jeg har arbejdet med det i rigtig mange år, og jeg har skrevet nogle bøger om Ayurveda og vegetarisk madlavning. Og dengang jeg skrev min første bog, jamen så tænkte jeg ville ikke skrive noget, jeg ikke havde erfaret på min egen krop. Derfor så gjorde jeg det, at jeg lavede et måltid, og så afprøvede en opskrift, og så mærkede jeg efter, jamen hvordan virker det på mig? Hvordan har jeg det i kroppen, når jeg har spist? Hvordan er min velvære i løbet af dagen? Hvordan går det i fordøjelsesprocessen? Kommer jeg på toilettet ordentligt, når jeg har spist det her mad? Alle de her ting, dem tænkte jeg over. Og også, hvordan påvirker det her mad mine tanker? Bliver jeg urolig af det her mad, jeg spiser, eller får jeg mere vitalitet og flow i krop og sind? Og så afprøvede jeg en opskrift hver dag, og i et stykke tid, en måned eller 2 eller 3, og så mærker jeg hele tiden efter, jamen hvordan virker det på mig? Og da jeg havde gjort det et stykke tid, jamen så alt det, jeg havde lært om Ayurveda, det kunne jeg ligesom mærke, hvordan det virkede. Så kunne jeg undervise i det, og så kunne jeg virkelig bruge det på min egen krop. Så hvis jeg spiste noget chili, jamen så kunne jeg mærke, at det giver noget udrensning i kroppen, fordi jeg begynder lidt at svede, og porerne åbner sig i kroppen, og der renses affaldsstoffer ud. Men det gjorde også noget ved sindet. Jeg følte mig lidt urolig, lidt utilfreds. Der var ligesom om, der skulle ske et eller andet. Det var ikke godt nok bare at være i nuet. Og det er jo noget, jeg vil anbefale jer at gøre. Gør det selv. Begynd at lægge mærke til, hvordan virker den her mad på mig. Jeg skal ikke fortælle jer, at der er noget, der er mere rigtigt at spise end andet. Jeg prøver bare at fortælle jer, hvad er det, den ayurvediske viden fortæller noget om, og hvad er mine egne erfaringer med det her. Og gør jeres egne erfaringer. Det bedste, I faktisk kan gøre, det er, at I kan skrive ned ved hver måltid, hvad har jeg spist, og hvordan har jeg det, efter jeg har spist. Og så lige lægge mærke til det, hvad der sker i løbet af dagen, og så gør det samme igen ved næste måltid. Hvis du gør det i en par uger eller en måned, jamen så vil du blive din egen ekspert, og det vil jeg helt klart opfordre til. Der er nogle andre ting med hensyn til denne her madlavning, jeg godt lige vil komme ind på, som de fleste ikke ved noget om. For eksempel så er det ikke så godt at blande koldt og varmt vand. Hvis du har et krus, og du tager halvt kogende vand og halvt koldt vand, så vil de her molekyler, de vil prøve at udligne hinanden, og derfor vil det skabe en masse uro i vandet. Når du drikker det vand, jamen så kommer det ned i kroppen, og så vil det også skabe uro i kroppen. Kan prøve at lave det eksempel selv, og tage for eksempel noget kogt vand og lade det køle ned til at være lunken, og så stille det ved siden af et glas vand, hvor du har taget noget kogende vand og blandet med noget koldt vand, og så prøv at drikke lidt af de forskellige. Du vil helt klart kunne smage forskel, og du vil også kunne mærke forskel, at der er noget bedre ved bare det der vand, der bare har fået lov til at køle roligt af. Så det gælder også under madlavningen. Hvis vi tilsætter noget vand til madlavningen, så er det faktisk bedst at have det kogt op først. Så det kan vi tænke lidt over. Mælk, det er ikke så godt at blande med måltidet. Mælk, det har tendens til at skille ad, og hvis det skiller ad nede i maven, så virker det meget dårligt for fordøjelsesprocessen. Så mælk skal helst ikke blandes i maden. Du kan bruge kokosmælk, eller du kan bruge fløde, eller fløde og vand i stedet for. Når man svitser krydderier, hvis du skal blande krydderier i en ret, er det godt at svitse dem først. Og der kan man svitse dem i klaret smør, der hedder ghee, eller kokosolie eller olivenolie for eksempel.
Hvis du switcher dem lidt, så får de mere vitalitet, så trænger krydderiernes smag bedre ud i retten, og det er faktisk bedst at tilsætte sidst, hvis du kan gøre det i retten, så tilsæt krydderier, der lige er blevet switchet op først, så tilsæt dem sidst i retten, så får de mest vitalitet, så koger deres styrke ikke ud. Så det kan du, også prøve at gøre. Honning. Man siger, at honning ikke er så god at varme op, så honningen skal helst ikke komme med citron og sådan noget, der er varmt. Faktisk skal honning helst ikke varmes op til mere end rumtemperatur, så bliver det faktisk også ret svært at fordøje. Så det er en ting, man også lige kan tænke over. Med hensyn til frokost skal være det største måltid, så prøv at se, om du kan gøre frokosten til det største måltid, og spise lidt mindre til aften. Fordi at det er vigtigt, at du har nået at fordøje maden, du har spist til aftensmad, inden du går i seng. Hvis du ikke har fordøjet det mad, du har spist, inden du går i seng, jamen så dannes der affaldsstoffer, fordi at kroppens kroppen fordøjer ikke særlig godt under søvn, og derfor dannes der affaldsstoffer. Så vågner man næste morgen med stivhed i kroppen og andre måske belægninger på tungen, og måske har du lidt dårlig vejrtrækning og sådan noget. Så prøv at gøre frokosten til hovedmåltid, hvis det er muligt, og så spis lidt mindre til aften, i hvert fald lidt lettere fordøjeligt. Frisk frugt, som jo er rigtig glimrende, det går desværre bare ikke så godt med de fleste almindelige råvarer, altså, som du putter i et måltid. Så frisk frugt er faktisk bedst at spise enten først i måltidet, eller tilberede det, eller spise det helt uden for måltidet. Det er også en mulighed. Så helst spis frugt uden for måltidet, eller først i måltidet i hvert fald, fordi frugt har en anden fordøjelsestid end resten af maden. Så hvis du spiser frugt lidt senere i måltidet, så er det jo som om, at på vej ned, der skal du nå at overhælde alle de andre ting, og derfor så har det en ugunstig virkning. Foretræk varm tilberedt mad frem for kold og ukogt mad. Hvis du har en gulerod for eksempel, så hvis du spiser den rå, jamen så har den en masse vitalitet i sig, men kroppen har svært ved at optage den vitalitet, der er i guleroden. Og det handler noget om, at det simpelthen er lidt for hårdt. Hvis det havde været frisk frugt, så ville det være mere blødt og let at fordøje. Men sådan noget som en gulerod, jamen den er lidt hårdere, den er lidt sværere at skille ad fra kroppen. Og derfor så er det ikke, så vil det virke bedre, hvis du faktisk har tilberedt den. På trods af, at noget af vitaliteten går væk fra guleroden, så kan du faktisk få fordøjet så passer den der kogte gulerod meget bedre til din fordøjelse. Det bliver lettere at fordøje den, og det bliver lettere at bruge de ting, der stadig er i guleroden, til at skabe en god påvirkning på krop og sind. Ja, så er der nogle små ting, som jeg ikke lige vil komme ind på. Reducer dybstegning og stegning generelt. Det skal helst ikke blive brændt maden, og hvis du steger, jamen så er der tendens til, at det bliver meget, det kan blive lidt brændt. Så når du steger, ikke steg i for høj varme, og jeg sørger for, at det ikke bliver brunt, det du steger i. Ayurvedisk madlavning siger også, at vi skal reducere natskyggeplanter, simpelthen fordi de ikke har så meget vitalitet i sig. Så ikke så meget, i hvert fald ikke så meget kartoffel, ikke så meget aubergine. Friske nye kartofler har mere vitalitet end gamle fra sidste år, ikke? Men
Men nogle af natskygge tingene, som for eksempel champignon og kartofler, har ikke så meget vitalitet, så dem skal vi ikke spise hver dag. Ris er glimrende at bruge. Faktisk er de lyse hvide ris uden skal lettere at fordøje end de mere rå ris. Hvidt sukker skal man helst ikke have for meget af, fordi det skaber for meget uro i sind og krop. Så er der en ting med iskold mad. Prøv at se, om du kan reducere det, du spiser direkte fra køleskabet, og endnu værre, det du spiser direkte fra fryseren. For iskold mad, det har en tendens til at stoppe fordøjelsen. Så prøv at gøre lidt mindre af det. Køb dansk. Spis de råvarer, der gror omkring dig. Det er dem, der virker bedst på dig. Det er en anden ting. Og så den sidste ting, det er, spis noget mad, der passer til din type. Og Ayurveda har jo de her forskellige typer, Vata, Pitta og Kapha, som du måske allerede ved noget om. Og der er det godt at spise noget mad, der passer til ens type. Men det vil jeg komme ind på en anden gang. Så det var lidt sådan hurtigt gennemgang af, hvad er det de aller vigtigste ting med hensyn til at lære at lave ayurvedisk mad. Hvis du kunne tænke dig virkelig at lære det rent praktisk, så holder jeg et event sammen med en pige, der hedder Lea i Hillerød her en enkelt dag hvornår er det? Det er midt i juni. Og ellers så har jeg lige sat en uddannelse op, hvor du kan uddanne dig til vegetarisk mad, hvor du kan uddanne dig til at lære at lave det her vegetariske og ayurvedisk mad, lære at være sammen om at lave mad, lære alle de her principper for, hvad du kan gøre for at få den bedste virkning på krop og sind. Og det er altså en rigtig god investering i dit eget liv. Fordi selvom du ikke måske vil være professionel vegetarisk kok, som der også er mulighed for, fordi uddannelsen kan afsluttes med eksamen og sådan noget, så kan du, få en masse ud af at gå på sådan en ayurvedisk uddannelse, hvor du lærer at lave det her vegetariske, ayurvediske mad. De fleste af retterne er faktisk veganske også, og hvis man er glutenallergiker, så er der nogle erstatninger til dem. Men som jeg også sagde først, at prøve at tænke over, at hvis du bliver bedre til at lave mad, og du laver noget bedre mad til dig og din familie, jamen så vil du faktisk øge sundheden, øge vitaliteten, øge alle de gode kvaliteter i både dig selv og i dem, du laver mad til. Så det kan du overveje lidt. Hvis du vil læse mere om min uddannelse, så kan du kigge på flowfood.dk. Der er også link til det her event. Men ellers så håber jeg, at I er blevet lidt inspireret af den her video, og at se jer en anden gang. Ha' det godt. Hej hej.